台湾的公共电视台每一年都会举办影片大展，不只是在公视的 Channel 播出、频道播出，而且会对外播放。今年是在12月27号到29号，分别在台中跟台北播放，有好几部片子。文青市日报特别为大家选播了这个片子，叫做《狗仔举杀令》。某个程度呢，它也呈现了，这是丹麦的一个电影，但是它也呈现了在全世界，特别是台湾的媒体的现象。台湾的媒体现象大概在这几年呢，慢慢走向更严重的夸张化。媒体不再是严肃的根据事实，它是一个娱乐的，它是一个夸张的。至于这个媒体是不是间接杀了人，是不是间接毁损了别人的名誉，在对大多数人来讲，他们是做媒体的是不在乎，因为他在乎的是收视率，在乎的是广告，而不是良心。但是这个影片呢，《狗仔举杀令》里头就说明了一个女性如何的在媒体的举杀跟狗仔队的举杀之下成了杀人犯，而她根本就是无辜的。Prøv at forestille dig, at du pludselig ser dig selv på forsiden af en avis. Prøv at forestille dig, at du bliver hængt ud for noget, som du ikke har gjort. Lasse, hvornår får vi de dokumenter set? Prøv at forestille dig, at virkeligheden overgår dit værste mareridt. 这是一个发生在丹麦，也曾经发生在台湾的真实案例。平凡男子一夕之間成了頭條新聞的受害者。Første gang efter løsladelsen følte jeg det virkelig som om jeg var i et bur, og alle folk kiggede på mig. Så der gik jeg hjem. 2009年的除夕成了严这辈子最要命的一夜。Nytårsaften tager jeg ud fra min kammerat, der det kvarter 20 minutter over 2 om natten. Så kommer jeg hjem til mig selv og stiller min cykel i cykelkælderen, hvor jeg stusser lidt over en bylt. Det ligger lige hen ad døren. Jeg tænker ikke nærmere over det. Prøver lidt til det med en fod. Går så ellers op til mig selv. 这时候他还浑然不知自己将被卷入一场可怕的谋杀案中。Midt- og Vestjyllands politi har besluttet at sætte en helikopter ind for at finde en 20-årig kvinde, der forsvandt fra en nytårsfest i Herning i nat. Den her 20-årige pige på strømpefødder i en isnende kold nat forsvundet og senere dræbt. Altså det er jo den der sådan ultimative identifikationshistorie, hvor man tænker, nej. 警方在发现女尸的大楼挨家挨户拜访，沿基于警民互助的原则，向警方表示他在停车间看到了一个大包裹。Det er ikke noget, man føler skyldig eller noget som helst, fordi jeg vil jo glædelig hjælpe dem. 岂料警方却根据目击证人的供述，认定严的嫌疑重大。很快的，他就遭到逮捕，检察官也以杀人罪提出告诉。En 48-årig mand fra Herning blev i dag varetægtsfængslet i 4 uger. Den 48-årige blev i dag kun sigtet for drab, men sigtelsen kan senere udvides til også at omfatte seksuelle krænkelser. Men nægter sig skyldig og skal nu mentalt undersøges. Sammenholdt med, at den anholdte og sigtede person ikke ønskede at svare på spørgsmål, jamen så får man klart et indtryk af, at den her sag den er lige efter bogen, og at politiet har fået fat i den rigtige person. 由于严的律师并未要求不得透露他的姓名，关于他的一切成了媒体扒粪的焦点。De sælger en avis på at sætte en mand på forsiden og sætte ham forsiden i hele Danmark, så hele Danmark ved, hvem det er, så de iskolde og ligeglade. Det er mig, der træffer beslutningen. Da der ikke er navneforbud i sagen, og da hans forsvar siger, som han siger, at han faktisk gerne vil have, at hans identitet bliver kendt, så bringer vi hans identitet. Men en ting er, at I har juraen på plads, fordi det har I på det her tidspunkt. I må gerne bringe ham på forsiden af Ekstrabladet. Hvorfor vælger I at bryde de presseetiske regler? Jamen, det synes jeg ikke, man kan sige, vi gør. Manden er ikke dømt. Jamen, man kan sige, at vi kontrollerer med hans forsvar. Hvor meget handler det at sætte Jan Lindholdt på forsiden af Ekstrabladet om at sælge aviser? Jamen, alt handler om at sælge aviser. Altså, jeg er købmand. Og jeg vil gerne sælge aviser, ligesom du gerne vil have, at der er mange, der ser det her program. Men i det her tilfælde handler det ikke om at sælge aviser ved at bringe Jan Lindholdt, fordi det handler om, det er at komme så tæt på den her begivenhed som overhovedet muligt. 号外报扔掉了新闻人该坚守的伦理，忘了所有人在未经审判前都是无辜的立场。
派出大批记者追访严的亲友，而且预设立场十分明显。De siger det for Ekstrabladet. De spørger ham så, hvad kender du det tiltalte? Hvordan er han som person? Så siger han er mest rare mennesker, der er på denne jord, og han kan ikke have gjort det her. Ja, det siger alle sammen, siger Ekstrabladet så. Jamen, tror jeg ikke så, det passer. Tror jeg ikke så, der er noget om det. Jamen, det kan ikke passe. Min fornemmelse var, at de i hvert fald ikke fiskede efter positive ting. Nærmere et eller andet, de kunne bruge til at stemple ham en lille smule. Det sådan er han slet ikke. Han er en sød og rar. Dem vi hovedsageligt talte med, gav jo faktisk et pænt billede af Jan. Det væsentlige i det her, det er jo rent faktisk, at politiet mener, at man har fundet en morder. De har sat ham i spil. Sådan er virkeligheden. Og det ville se mærkeligt ud, hvis det var reduceret til en note i forhold til udsagnet om, at Jan er en sød og rar fyr. Det ville se meget mærkeligt ud, for det er det, der er historien. 世界的媒体更渲染他是见到女人会害羞的特质，企图将严塑造成变态杀手。这使得严成了全丹麦最恶名昭彰的男人。今年受害者玛利亚的社群网站上满是对严的恐吓威胁，有人说应该判他死刑。由于严坚不认罪 ，DNA 的检验结果也还未出炉，案情陷入焦灼。这时，一家小报突然爆料。 Den 20-årige Maria Møller Christensen, der blev dræbt nytårsnat, befandt sig i lejligheden hos den mand, der sigtes for drabet. 其他媒体未经查证也跟进报道。Jeg er gået totalt som, så må jeg have haft et blackout, når politiet har været imod mig hele tiden og sagt, det med blackout. Altså, hvis det er det var sket, så må det jo være mig. Jeg er totalt ødelagt den aften der. Og jeg er simpelthen så langt ned, jeg skriver 3 breve. En til min lillebror, en til politiet og en til advokaten. Fordi hvis det er mig, der har gjort det, som det tilsyneladende er, så er jeg altså ikke lyst. Det så går ikke leve videre. Anonyme kilder er generelt noget, man skal være stærkt varsom med overhovedet og beskæftige sig med. Men når man oven i købet på baggrund af anonyme kilder forsøger at definitivt bevise, at en person er skyldig, det er noget, man bør holde sig klart fra, fordi man ender med at lave domsfældelse i medierne, i stedet for at overlade både bevisførelse og domsfældelse til domstolene. 媒体为沈先判，差点害死了一条无辜的人命。幸好严有家人的爱，还有受害者父亲的理性对待。 Efter en klar folkestemning imod Jan, føler den dræbte piges far sig nødt til at reagere, og han giver sit første interview. At han har det overskud midt i hans sorg, kan vi sige, det er helt fantastisk. 在被羁押了18天之后，关键的 DNA 检验报告终于出炉。 Den 48-årige mand, der var mistænkt for mordet på den 20-årige Maria Møller Christensen i Herning nytårsnat, blev her til aften løsladt. Nu er han renset, frifundet af en DNA-test. Til gengæld er politiet i dag på bar bund i efterforskningen. Da vi får tidligere om, at Jans DNA ikke passer, og han har været siddet uskyldig i fængsel, og nu skal løslades, så får vi hamrende travlt. Fordi det er jo en voldsomt stor historie, endnu større og bedre i virkeligheden, end da han kan historien om, han var fængslet. 历经了18天千夫所指的地狱生涯，只差一步，严就要死在媒体营造的十恶不赦的罪名下。 Rent menneskeligt, der kunne man jo være totalt ødelagt. Og jeg har så heldigvis taget det menneskeligt ud af det og synes jeg har fået endnu mere tilbage og begyndt at nyde det lidt mere. Fordi det skal så lidt til, at der kan vendes rundt på det. 身为第四权的媒体，记者的笔能救人，也能杀人。 Synes du, at I på Ekstrabladet havde en særlig forpligtelse til at rense Jan Lindholdt på forsiden? Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi havde en særlig forpligtelse til at gøre det mere markant end nogen som helst andre, eftersom det var os, der havde eksponeret ham. Er det så en erkendelse af, at det var forkert at putte ham på forsiden? Men det, altså no doubt, altså ingen tvivl, det var forkert at bringe ham på forsiden. Spørgsmålet er, om vi blev forledt ind i det, eller vi skulle have gennemskuet det på det tidspunkt. Vi var ikke skarpe nok, vi var ikke dygtige nok til at gennemskue, at politiet havde fat i den forkerte mand. Og det, at jeg må bringe rubrikken renset på forsiden, er den mest ærgerlige sag, den jeg fortryder mest i min tid som chefredaktør.